bremserne. Hvordan vil du tjekke dem? Jamen, der er flere ting. For det første nu, hvis den er på centerstødt ben, så kan man jo lige... Hvilket den her er? Det er den. Men jeg ved sgu ikke lige, om vi kan komme til at dreje hjul, ellers må vi lige løfte. Så man kan mærke, at den ikke slæber på? Ja, altså vi kan mærke, at den hænger ikke. Og det kan man gøre, hvis man drejer hjulet i sig selv, fordi hvis man skubber, så kan det være, at der mangler lidt luft eller et eller andet. Hvis man drejer rundt, så kan man mærke det. Men heroppe er der ikke noget, man kan se. Altså man kan selvfølgelig se, hvis der mangler væske. Altså vi kan se væskestanden. Bremsevæske, det har sådan en betegnelse, man kalder dot, og så hedder det dot 3, dot 4, dot 5. Det er kogepunktet. Jo højere dot-tal, jo højere kogepunkt. Det vil sige, jo mere kan man bruge bremsen, kan blive nærmest blive rødglødende, og så koger det væsken ikke. Men når bremsevæske bliver gammel, så kan det suge vand og fugt, når den er stået. Og vi ved jo alle sammen, at vand har et kogepunkt på 100 grader. Det vil sige, hvis bremsevæsken har et kogepunkt på 300 grader, og så du blander det op med vand, så sænker du kogepunktet. Og hvis bremsen bliver 200 grader varm, så begynder den lige pludselig at koge dernede, så laver det bobler, og så siger det fluff, og så har vi ingen bremser. Så du mener simpelthen, at den kan stå her i vinter og suge vand? Altså det kan det. Det altså, og hvordan tjekker jeg det? Altså? Det jeg gør, det er, at jeg skifter sådan en gang hver tredje år eller sådan noget. Eller hvad andet år. Det kan jeg se på det her. Det ser forholdsvis nyt ud. Ja, men det er det nemlig. Ja, fordi den har fået luftet bremser ud for nylig og fået lavet bremser, så det er ikke det store problem. Nej, det behøver vi ikke. En anden ting, det er at tjekke sine bremseklodser. Nu prøver jeg at filme hernede i det røvsvært. Hvis du kan prøve at pege med fingeren. Altså, det der ligger an mod skiven hernede. Altså selve belægningen. Selve belægningen. Ja. Den kan man godt lige se typisk. Og der skal være sådan her, der har vi næsten en centimeter, 7 mm eller sådan noget. Det er rigeligt. Den her, den har fine, fine klodser. Og det skal ikke komme for langt ned, fordi kommer det for langt ned, så skuer de, og så lægger vi skiverne. Og hvor meget skal der være? Der skal minimum være 1 mm. Altså man skal ikke køre til, man begynder at kan høre, nu skal de skiftes. Så det skal man lige holde øje med en gang imellem. Bagbremsen på den her er en tromlebremse. Det vil sige, det kan vi jo ikke rigtig, der kan vi ikke rigtig se bakkerne. Så det eneste, vi kan her, det er, at vi kan se, hvor lang vandring der er, og at det ikke hænger og så videre ved at dreje hjulet rundt. Og så kan vi også mærke, hvordan den bremser, når den kører selvfølgelig. Men nu ved vi i hvert fald, at den slipper, og at der ikke er noget, der hænger, så vi får ikke nogen mærkelige overraskelser, når vi kommer ud og kører. Der skal være en lille smule spil i den. Altså, det vil sige, at den skal ikke tage fat lige med det samme. Så det kan være sådan noget inden for et par centimeter, skal den i hvert fald. Men den skal ikke trædes 5 centimeter? Nej, det skal den ikke. Det skal den ikke. Og hvis nu den går for langt ned? Og hvis den går for langt ned, det er meget nemt at justere sin bagbremse, hvis den går for langt ned. Hvis der er for stor vandring. Her bagpå, der sidder der en stang med et gevindstykke her, som man kan stramme på. Og man skal ikke stramme for meget, men man skal sørge for, at der lige sådan er... at der er lidt vandring. Så det, man justerer, det er faktisk, at den her vippearm, at den kommer tættere på, overaf. Lige præcis. Så man ikke skal træde så langt, før den begynder at bide. Netop. Og der sidder en, og det er en helt almindelig, den er sådan lidt speciel, man kan se her. Der er sådan, så den kan ikke ryge af sig selv, fordi den sådan er halvrund. Men den kan man give en omgang eller to til, hvis bremsen ligesom bider. Ja, eller tre, hvis det er det, der er behov for. Og så en ting, så når man får skiftet dæk, det skal jo også gøres en gang imellem, så kan man lige inspicere sin bakker. Lige holde øje og se tromlen, hvordan den ser ud indeni, om det ser fornuftigt ud, om det ser helt ud derinde. Og på den bakke, der ligger der også belægning, ligesom der gør på klodsen i virkeligheden. Så der kan man også ligesom se, hvis den er tynd. Ja, og den skal også minimum være 1 mm eller mere. Så er vi færdige med bremserne, så er vi sikre på, at motorcyklen også kan stoppe igen.